Start over. 1. 0. Det er godt kaldt, det her. Snir sig lige ud. Ja, det er virkelig godt set. 2. 0. Iben Bergstein, der er server her og spiller en fremragende single i øvrigt. Kan vi godt have forventninger til en god bevægelse. Der har vundet 4 kampe i træk i første division i damesingle. Faktisk alle spillerne dernede, der har været i gang i dag. Anne-Sophie spillede single tidligere i dag, og de andre tre i mixklubben. 4-0. Ja, det er sådan med de her indledende runder, at med nogle enkelte undtagelser, der skal altså 2 kampe til. Man starter i 16-delsfinalen, så kommer man til 8-delsfinalen, og så vil man i så fald, hvis man har vundet begge to, være klar til kvartfinalerne i morgen. Så potentielt 4 kampe for dem, der stiller i 2 kategorier. Ja. Du nævnte en. Nu har jeg lige glemt navnet. Ja, så Frederikke Wishart fra Solrød. Ja. Hun stiller op i 3 kategorier. Hun kører 3. Ja, ja. Det er det er ekstraordinært. Det er ikke så tit, man ser det. Og jeg ved så også, at mixen det er sådan en reserve, hun er kommet ind på. Så det var ikke planlagt. Ja, men det skal spilles alligevel. Det skal det. Han er i tvivl. Yeah. Den dømmer han sig selv. Hoveddommeren, det er sådan set meget fornuftigt, hvis han føler sig nogenlunde sikker. Den var også tæt. Ja, det var godt nok tæt. Jeg havde lidt svært at se den herfra. Sofia Røgbjerg og Lærke Thomsen møder fra Røgbjerg og Hvidovre. Klare løber Mette Bauer. Dommer Michael Blastam og servedommer. Men jeg er spændt på at se, hvordan de her to par løser det faktum, som vi har set i de første par dueller her, at det er svært at slå bolden ned. Ja. Det er 2 gode defensiver på hver sin side, og så skal der findes nogle andre løsninger. Ja, jeg synes, gode lange dueller indtil videre. Lidt småsfejl, de står her. Og sådan kan man selvfølgelig også gå ned. Det var et godt alternativ. Godt for at komme tilbage. Ja, så er det synd. Det faktisk er en relativt simpel opsamling, hun så kigger sig på. Men det er godt kommet ud af det i Bergstein i første omgang. Mister en lille smule længde over på modsatte side, og så kommer der bid i offensiven. Det er også meget klassisk det her med, det er mixed double piger, de er gode ind over nettet. Så hvis den bare kommer lidt for højt, så bliver den altså straffet med det samme. Ja,
Og lige netkant med til at sænke løftet. Åh, en vinkel, hun finder. Det her, det bliver hårdt. Ja, det må man nok sige. Jeg tror, det bliver en lang kamp. Du er godt tilfreds med, at du sidder heroppe lige nu. Det kræver det bare at spille de her damedubler. Det er de her lange dueller. Det kan de lige så godt vente sig til. Det bliver kun vanskeligere, når fladet bliver japansk, eller indonesisk, eller kinesisk, eller hvad det måtte blive. Lige præcis. Den er på linjen. Det ligger meget godt. Serven over. De er inde i en ret god stil med Clara og Natasha her. Vi lavede et lille comeback. Åh, oh, det var en risikabel krydsbold fra Clara Gravesen. Det er godt samlet. Så er det velkommen til dommer og lille dommer i næste kamp på bane 3. Det var... To lige fejler hinanden der. Nøjagtigt i midten, hvor der var tvivl. 5 cm til den ene og den anden side, så havde der ikke været tvivl. Nej, lige præcis. Jeg tror, jeg stille og roligt, der er konsensus om, at man skal ikke slå hårdt på den første. Der har de altså været ved at spille sig i problemer rigtig mange gange på begge sider. Og de står virkelig klar i defensiven. Ja, det gør de godt. Hurtigt til at bare skubbe den væk. Få dem bevæget godt. Der var en resonering. Ja, de går altså til ophold foran 11-9 i Iben Bergstein og Anne-Sophie Boucher-Rus. Ja, jeg synes, de får det løst ret godt indtil videre. De hjælper på vej også en god start, ført 6-1. Ja. Så har vi Jonas Lyduk over på Hvidovre siden med to i blå. Og Jakob Poulsen, Solrød træner. Det er så i kraft af Clara Gravesen, spiller i Solrød, ude på stolen. Vi kan lige se toppen af hovedet af ham. I bunden af billedet, der sidder Kasper Dinesen og Højbjerg. Så det er noget, en træner kom sammen. Det må man sige. Og det med Emmer hele hallen også er i øjeblikket, at alle folk kender hinanden på kryds og tværs, og det er klubtrænere fra den ene og den anden og den tredje klub, og det er en fantastisk, så rigtig DM-dag. Fuldstændig, men det er jo også bare de bedste i landet for de forskellige årrækker. Nogle af de helt små nye, eller små kan man ikke kalde dem for, men nogle af de små, eller yngre ungdomsfætter. Ja, jeg hører, du siger. Der er også nogen, der fysisk lige har et par år endnu til at vokse præcis. I. Ja, præcis. Men det er jo kæmpe oplevelser og mega god rutine for dem at få. Bare det at komme ind og spille nogle kampe det, i en lidt større arena og lidt større setup, end hvad man måske er vant til. Det giver jo mega meget. Ja, jeg vil sige, hvis man er med til DM her for første gang og kommer hjem med følelsen af, at det er ikke lige noget for mig, så kan det godt ske, at det skal være en anden sport. Fordi det er virkelig fine omgivelser, og det minder til forveksling om alle de store turneringer. Fuldstændig. Det er jo ligesom at være til en international turnering med grønne baner og nu også tv på og det hele. 12, 9. Det er også lidt interessant her i starten. De spiller virkelig fornuftigt, Bergstein og Husjerus. Og selvom de er velspillet, U19, Danmarks mesterne Antonisen og Clara Gravesen, så er det som om,
de har ikke lige fundet hinanden endnu. Det har taget et halvt sæt, men den er der ikke helt endnu. Ja, det er sådan lidt en rustens start, kan man måske godt sige. Føringen er altså ved at være så markant, så de godt kan have ambition om at vinde det her første sæt. Ja. 14-9. Jeg synes, de arbejder godt for det, faktisk. Down over. 10. 14. Klassisk dame, du en masse clear. Ja. Åh, den slår hun lige ud. Der var en del fejl catcheren for Clara Grausen. Jeg kan se på hende, det irriterer hende. Det er ikke nogen, hun er vant til at lave. Det er godt sat op. Anne-Sophie server tur. Godt pres, hun lægger på. 16. Først slår den dernede. God til at bare slå den væk. Ryk den godt rundt. Ja, og det kommer nok også til at vise, at Iben og Anne-Sophie, de kommer til at afgive initiativet rigtig meget. Og så er det de her lidt nemmere point, de kan lave i servicesituationen. Mm. Her der kommer de også til at lægge den op så ofte som muligt. 12. 16. Det er godt det her igen. Hun er virkelig skarp på servatur. Ja, hun er virkelig hun hurtig ud af den. Anne-Sophie. Savner over. 13. 17. Tålmodighed. Clara Grausen på baglinjen. Igen her går de lidt galt af hinanden. 18-14. Ja. Det er snu, det her af Husserus og Bergstein. Varieret af Iben, og ikke bare slå hårdt på den hele tiden, og kommer nogle cut og nogle drop og sådan lidt, så pigerne ikke helt ved, hvor de skal stille sig henne. Åh, det er synd. Det er ellers fremragende sat op igen. Slår den lige ud. Jeg synes, hun har lavet rigtig mange genialiteter på servatur. Det kan vi da godt. Ja, hun virkelig har været god. Ja, Rose. Og det er også vigtigt, hvis man vil op og spille mod de bedste asiatiske par. Velkommen til dommer og lige derovre i næste kamp. Altså et bolde. Videreparret. Vej, tager lige nettet på vejen. Down over.
16-20. Der. Og de vinder første sæt. Ja. Anne-Sophie Husjerus og Iben Bergstein. Ej, jeg er så heller ikke i tvivl om, at der er mere i Clara og Natasha. Spørgsmålet er, om de finder det i andet sæt. Man kan godt mærke frustrationen. Sådan. Ja, der kommer lidt, der kommer mange små fejl, som måske ikke klarer at være der. Møder Nana Blikfeldt, Sara Frederikke Vishak fra Solrød Strand, dommer Morten Rørkamp og servedommer Christian Hedlund. Og vinderen opgøret her bliver så parret af vinderen opgøret inde på den anden bane. Det er Sofie Røgkær fra Aalborg Triton, Lærke Thomsen fra Kolding. Der møder Clara Løber fra Højbjerg, Mette Værge fra Hvidovre. Og der er det Clara Løber og Mette Værge, begge to års ungdomslandsholdsspillere, der fører klart i første sæt. Tror jeg så i øvrigt faktisk også. Både Lærke og Sofie er. Ja, det er de også. Det er så altså bare et opgør mellem U19 og U17, hvis du skal helt påpasselig. Så alt andet lige. Så må det nok være favoritten for vores kamp. Vil du ikke vurdere det? Jo. Som så også er favorit til at vinde den potentielle 8. finale, der kommer. Jo, altså det er jo sådan lidt, hvad kan man sige, U17, U19 og gamle U19 landsholdsspillere, vi har med at gøre her. Bane 20 sekunder. Bane 20 sekunder. Natasha og Clara, de må vel være deres første sæson som helt senior, udenom... Ja. Sidste år var der sidste år som U19, ja. Hvis jeg husker korrekt. Andet sæt. A0. Og så har vi altså på bane 4. Et par, som jeg har sat kryds i bogen ved. Det er nok, fordi de har været med lige så mange år, som jeg har. Line Kruse og Marie Røbke, der har valgt at stille op i damedobbel. Ja, gode, rutinerede. Altså, jeg kan huske dem helt fra ungdomsrækkerne. Der var de det bedste. De er hver sin årgang, 88 og 87. Line Kruse også efterfølgende en stor karriere på landsholdet. Var med at spille internationalt og mesterskaber og det ene og det andet. Der har Marie også, men ikke i helt samme niveau som Line. Godt tryk, hun ligger på der. 3-0. Kom lidt bedre fra start her, Natasha og Clara. Jeg ved ikke, de skal slå hårdt på den første, men det er i hvert fald ikke noget, der er snakket om. Ja, her fungerer det altså noget bedre. Ja, arbejder så godt frem på banen. 4-0. Og nu begynder kvaliteterne stille og roligt at vise sig fra Grausen og Antonisen. Ah, den er tæt. Den bliver også korrigeret. Ja. Den ligger godt. Nu fungerer den. Den var der altså et par stykker i nettet i første sæt. Nu er den lige tilpas højt op. Nu skal den heller ikke være lavere. Nej. Tog lige netkampen med hele vejen. Men jeg kan godt lide det med, at man gerne vil spille skarpt selv i perioder, hvor det ikke lige har fungeret. Så spiller hun stadig skarpt her i andet sæt. Kunne godt have givet den lidt luft. Down over 2-5.
Over. 6. 2. Oh, det er godt slået. Står hun klar med baghåndsgreb. Natasha. Og bliver slået ned i forhånden. Jeg synes også, at Iben og Anne-Sophie, de er virkelig gode til at variere ned på baglinjen. Gode til at få de her cut og drop med ind. Nej, det er flot vendt. Det er godt rødtet der. Ja, det er fremragende vendt. Godt bygget op. Down, over. 7. 3. Down, over. 4. 7. For ivrigt her også, men de skal altså virkelig have Anne-Sophie og Iben, at de står bare i den defensiv, og de bliver ved og holdt op, hvor de kæmper. Det må man sige. Bliver ind. Det er en rigtig, rigtig flot opsamling. Det lægger virkelig godt. 9, 5. Hun spiller med høj risiko, Clara Grausen. De er tæt på netkanten, og de er ud til kanterne. Og så er der selvfølgelig heller ikke langt fra bums til millionær. Nej. Når det fungerer, så fungerer det til gengæld også virkelig godt. Og det er det. Jeg kan godt lide det. Det er højt anlagt at spille. Her igen. Sådan. Finder vinklen. Ja. Det er også som om, at når Iben og Anne-Sophies løft bliver lidt for korte, så bliver de altså hurtigt straffet. Ah, der er noget mere kvalitet over det fra Højbjerg / Solrød-parret i rødt her i andet sæt. Ja, de har lige fået lidt færre fejl i hvert fald. Klar løber og Mette Værve har vundet første sæt ganske klart. Inde på banen ved siden af, som altså tidligere nævnt bliver parret med opgøret her i 8-delsfinalen senere i dag. Bane 1, 20 sekunder. Bane 1, 20 sekunder. Og det er så i sidste ende et opgør om at komme i kvartfinale mod fjerde seedede Sara Lundgaard og Claudia Paredes. Paredes, det er lidt forskelligt, hvad folk de siger. Hvad siger du? 11, jeg tror, jeg siger Paredes. Paredes. Ja. Nej. 12. Til Danmarks mester sammen med Julie Finde, så vidt jeg husker. Flot slået. Ja. Nu skal du være ærlig. Hvis du var en af de to piger i blå nu,
var det her sæt så løbet, og så, så tænkte du på tredje sæt, eller hvordan? Ja, det tror jeg lidt. Jeg tror, jeg vil begynde at prøve at tænke nogle nye strategier, hvordan, altså bare prøve noget nyt, se hvad der fungerer. Jeg synes for eksempel, at de har måske lidt for korte løft, og de bliver lidt hurtigt afstraffet med det, så måske bare prøve at fokusere på, okay, nu fokuserer vi bare kun på at få noget længde på vores løft, og noget også clear. Flot spillet. Yeah. Jeg tror, der er mindst fire spillere på banen, der er kendt, at det er andet sæt vinder Clara og Natasha. Jeg er vild med den her, det her højt anlagte spil, som jeg har nævnt nogle gange. Det samme her, ikke bare slå bolden ned, den skal helt ud mod linjen. Og jeg kan godt lide de dage, hvor det så lykkes. Der kan hun altså svinge den op på et højt niveau, Clara. Det må man sige. Det ser man i hvert fald tydeligt her i, i andet sæt. Der ligger de der, hvor de skal. Men de skulle heller ikke have meget mere. Det er lidt svært at komme ud af defensiven lige nu, synes jeg, Iben og Anne-Sophie. Ja, det har jeg, tror jeg også, du har en god pointe i deres løft. Generelt har været for korte. Ja. Ja. Lidt for høj serv. Godt gået, Natasha Antonissen. Ah, det er flot. Oj, det var lige ved, den var der. Hun laver en genialitet på genialiteten. Så skal vi tre sæt. Og så fik favoritterne ligesom den op i gear. For 11 år skal jeg lov for. Mm. Veteran. Dobbelt. Må jeg kalde den det? Ja, jeg tror, det er okay at kalde den for veteran. Jeg har sammenlignet med alle andre. Ja, det er det. Line Kruse og Marie Røbke er også rigtig fint fra start og føre. 16-9 første sæt. Og de spiller med en voldsom stor ro. Det må man sige. Der er jo intet pres på dem. Overhovedet ikke. Det er nærmest bare fordi, det er sjovt. Ja. Ja, det er helt tilbage til det, man startede med at spille badminton for. Fuldstændig. Virkelig bare for hyggens skyld. Kan lige fornemme oppe i venstre hjørne, lige hvem træder ind i billedet. Jeg er spændt på at se, hvad de graver frem på Hvidovre siden nu. Ja. De håber nok på en gentagelse af første sæt, men det hope is not a strategy, synes jeg, jeg har hørt for nylig. Ej, jeg synes i hvert fald, det er vigtigt for dem, de kommer tilbage og får den her længde på deres løft og deres clear. Fordi at Natasha og Clara, de står bare godt i en off og arbejder så bare rigtig hurtigt fremad. Så det er vigtigt, at jeg får den lagt langt nok. Det er selvfølgelig nemt at sige, at de også skal være skarpe i servesituationen. De har rigtig mange flotte point i servesituationen. Iben og Anne-Sophie i første sæt. Og det bliver de også nødt til. De skal have en chance her. Sidste sæt.
3-0. Spil. God tålmodighed. Down over 1-0. Åh, lækkert. Den lækker så meget godt. Ja, der kommer en af de her pointe på servesituationen, og de er bare dejlige. Specielt når de andre pointe, de tager så forbandet lang tid nogle gange i de her svære dueller. Altså, det er meget rart med sådan en lidt nemmere en gang imellem. Ja. Det ser man her i det her igen. Jeg løfter lige der. En tand for kort. Nu så vi det faktisk lige før, at Hvidovre-Parade gerne vil have placeret Clara Gravesen på baglinjen, så jeg tror, de kommer til virkelig at sigte efter hende. Mm. Og så kun ned til Antonisen, når de ved, at der ikke er mulighed for, at hun kan stå. Der er bare den der mere power i Natasha, den der slår hårdest. Ja, det er tydeligt, at de ikke vil have dem op på nettet i hvert fald. Der er de også begge to skarpe. Jo. Nej, det er godt spillet. Ja. Tålmodigt. Det må man sige. De har også fundet baglinjen meget bedre nu. Det er tydeligt at se, at de får lidt mere gang i spillet. Kan holde både defensiven og offensiven lidt bedre. Ja. Ja. Den, lurer hun altså den svipsav. Mm. Flot dækket. Down over af 5. Flot slået. Det er to gange i træk, hun går efter grøften, og det er så svært at holde defensivt, når den kommer helt derud. Fuldstændig. Det er svært at få en vinkel på og få den væk. Det står 6-5.
Og så fik vi grafikken med. Jeg tror, det er det, der forvirrer dem lidt. Tror du, det er forsinkelsen ude på scoreboardet? Ej, det var ikke grafikken her på streamen, de har kigget på. Det er trods alt den, der er bag banen hernede. Ej, det er utålmodigt, det her. Ah, det er en flot servatursituation her for Iben Bergstein. Ej, der lige ned i midten igen. Ja. Jeg synes, at det hele taget, alle fire spillere er rigtig gode til at slå de steder, hvor man kan blive sårbar. Både nede i midten, ude i grøften. Helt klart. Og få slået sine marker på forbanen ind. Jeg synes, de alle sammen er rigtig gode til at finde hullerne. Får de her point videre overparet i servatur. Som de også gjorde i første sæt. Føring på 3 point. Slået det sidste. Husjer Rus, der kommer ind under den round the head. Godt spillet over. Det er nogle flotte point, de har sat sammen her op til opholdet. Det må man sige. Bergstein og Anne-Sophie Boucher-Rousse, der vinder med 11-6. Ja. Det havde man ikke lige forventet efter andet sæt. Hvad tror du? Kan de holde den hele vejen? Det ville være en overraskelse for mig i hvert fald. Ja, yeah. Altså jeg synes faktisk, de spiller super godt indtil videre. Får lagt nogle rigtig gode dueller ind og får lagt rigtig godt pres på dem. Så altså... Jeg synes ikke, det ser helt umuligt ud. Jeg ser jo indimellem på TV2 og kommenterer en lille smule også ude for de helt store arenaer. Der snakker vi tit om forhold og så videre. Jeg synes ikke, jeg har sådan set et entydigt billede, men dog kan jeg måske fornemme, at den ene af baglinjerne er en lille smule sværere at finde. Jeg synes, det virker lidt som om, at der hvor at... Iben og Anne-Sophie Husrus står nu, at der måske er lidt modvind. Ja. At det er svært at få boldene langt nok. Ja. Ja, det kan også godt være, at det bare ikke er vind, men det er bare noget det, andet. Det kan være mange forskellige elementer, ja, ja. Lige præcis. Det kan bare være fornemmelsen. Ja, lige præcis. Kender du også alt selv til. At selvom man kommer over på den anden side, så kan det virke, som om det er en helt anden halv, man er kommet over i. Ja, fuldstændig. Det er jo også svært, hvis der sidder... Mange flere mennesker på den ene side end på den anden side. Nu vil jeg så sige, ofte i Asien, så er det på grund af vinden. Ja. Ej, hvad mindre man spiller i... Er det Hongkong, hvor de stiller en stor skilt op bag banerne? Der bruger de kun halvdelen af hallen, og så lukker man ligesom den anden halvdel af tilskuerpladserne af med sådan et stort tæppe. Nå, det har jeg faktisk så spiller man lige op imod en kæmpe bandreklame. Nå, ej, men så er der jo stor forskel, hvis man så skifter banehalvdelen. Lige præcis. Ja, der virker det som om, det er to forskellige verdener. Ja, det må man da nok sige. Åh, det er godt dukket her. Man snakker om at tilskueren i ryggen. Ja. Eller have brudt sig.
Åh, ja, hun har faktisk fanget, den kommer ind over hovedet på hende, men hvis man beslutter sig for sent, så bliver det som regel spjerne, man får fat i. Ja, lige præcis. Flot spillet. Klar løber, Mette Værge. Videre. Vinder i to sæt. Og det er lige ud i 22-20 afgørelse i andet sæt. Og det betyder, at vinderen er opgøret her. Videre netop løber og Værge i 8. Snil sig lige ud. Værgen over 14-9. 14-9 føring. Godt noget. Åh, oh, der kom en af de her vinkler der igen fra Clara. Det er godt slået anden gang. Hun er klar på den første. Ja. Der er altså to videreoverspillere, der ligger henholdsvis 71 og 49 på damedobbeltranglisten herhjemme, mens Højbjerg / Solrød parret ligger 22 og 25, så der er relativt stor forskel sådan ranglistemæssigt. Så være et stort resultat. Den der er for lang. 16-10. Det går over sådan. Det er fremragende set. Ja. Godt lukket af. Ja, den går ikke. Den er for høj. Tredje bolden til nettet. Åh, hun er heldig. Den går ud. Det handler altså bare om at komme væk fra bolden. 12-17. Ja, det er på marginaler her. Den vil hun er også over. 18-12. Stor føring, vil jeg da sige. Godt dækket, ja. Jeg synes klar, hun er blevet lidt mere aggressiv op på nettet. Rykker lidt længere frem, tager lidt flere chancer. Og her er en god tredje bold fra Clara igen. Der skal også til at komme en lille stime nu her. De skal med. Spændende afgørelse. Åh, den går ud. Så er det altså 19-14. Nu begynder de virkelig at kunne se den her 8. divisionale. 19-14. Oj. Ej, hvor er det fremragende at komme ud det her. Ej, altså går den ikke længere. Det er ellers... Ej, det er virkelig godt kæmpet. God def stået der.
19. Ja, så kom. Der er en opsamling, der er for langt ud over baglinjen. Men rigtig god tålmodighed, både af Clark Rarsen i offensiven og over i defensiven på den anden side. Den er hun ikke så begejstret for, den her. Det giver matchbolde til Bergstein og Husjerus fra Hvidovre. Ej, en flot, det er en flot returneret der. Retur på det her tidspunkt. Har også lige fat i netkanten igen. Der er ingen kompromiser i Klares tilgang. Og her, der var den. Der taber de den altså. Grausen og Antonisen U19, Danmarks mestrene, er ude. Hans-Sophie Husjerus og Iben Bergstein videre til 8. divisionalen og kamp mod Klare Løber og Mette Værge.